Og skal vi i gang? Det må jeg så lige undskylde. Velkommen til Spørg Ulla. Her hos mig kan I spørge om alt om arkitektoverenskomsten med Dansk Industri. Og her hos mig er der ingen dumme spørgsmål. Så spørg bare løs. Og jeg har nemlig fået et spørgsmål fra Kasper. Og han skriver: Kære Ulla, jeg er ansat på en stor tegnestue i København. Jeg tjener 44.500 kroner om måneden og ikke steget i løn de sidste 3 år. Jeg var til lønforhandling for 2 uger siden. Her fik jeg igen at vide, at jeg ikke kunne få mere i løn. Den eneste besked var, at de havde brugt alle pengene på lønbåndstigninger. Håber, du kan give mig et godt råd. Venlig hilsen, Kasper. Kasper, jeg er godt nok glad ved, at du har skrevet til mig, fordi det her det er noget værd noget. Så nu skal du og alle andre lige rulle ørerne godt ud. Første meget vigtige budskab. Guldnøglen til at få mere i løn, det er virksomhedens lønspolitik. Det er simpelthen jeres lønbibel. Den skal I kunne udenad, selvom I bliver vågen midt om natten, så skal I kunne synge den lige så fint. Fordi i den lønpolitik, der skal I kunne se, hvad I helt konkret skal gøre for at få mere i løn. Og lønpolitikken, det er altså ikke bare sådan en død sten. Det er sådan et levende dokument, I hele tiden skal arbejde med i virksomheden. Og især efter lønforhandlinger, så skal I evaluere den og se, om den stadigvæk passer. Så altså, det er et meget, meget vigtigt dokument for, hvordan man får lønstigninger. Nummer 2 meget vigtige budskab. Det er, Kasper, når du nu ikke har fået mere løn i 3 år, så er det altså vigtigt, at du bruger din rettighed om, at du kan få din chef til helt konkret at fortælle, hvad du skal gøre for at få mere løn. Det står nemlig også her i der skal I læse protokollatet om, hvor der står, at I har ret til at få at vide, hvad I skal gøre for at få mere løn. Og det kan være noget med, at I skal have nogle kurser, BIM eller noget Revit, eller at I skal tage noget styring eller noget. Fordi du skal ikke bare sidde der 3 år og ikke få mere løn. Så Kasper, lær os lønpolitik udenad. Og så få din ledelse til at komme ud med sproget om, hvad du helt konkret skal gøre. Og alt det snak, de kommer med, at de har brugt alle pengene på lønbåndstigninger, altså det må de godt nok tage på landet med. Nu må I sgu banke lidt i lønforhandlingsbordet, og I skal ikke bare sidde der og kigge. Fordi gør I det, så må jeg sige én ting til jer. Så beder I selv om det. Så, moin. Tak for nu. Nu skal jeg så ringe. Har du spørgsmål? Kontakt Forbundet Arkitekter og Designere. Du ved, hvor vi er. Nå, den du også, det kan.